dag er vi taget til Fyn, en lille by syd for Odense, der hedder Borgerby. Vi skal snakke med to af DF's kernevælgere, Børge og Ole. Kom med mig. Vi befinder os i en stor herregård. Nu må vi se, om vi er hjemme. Hej Børge, tak fordi jeg måtte komme her og stille nogle spørgsmål. Mit første spørgsmål lyder: hvornår fandt du ud af, at DF's politik var en rigtig vej frem for Danmark? Altså allerede som bitteknøjt vidste jeg, at DF var det rigtige valg. Min mor og far var begge DF-vælgere. Vi sang DF-partisang ved middagsbordet, kom til alle deres åbne forsamlinger. Og jeg kan huske, der var persillesauce med kartofler og det hele, og det var så godt. Det lyder dejligt. De dejlige danske kartofler med flæskesvær. Men hvis du skal besvare helt konkret, hvad er det så i DF's principprogram, som tiltaler dig som vælger? Altså, for det første, så synes jeg som kristen, at det er vigtigt, at vi støtter den danske folkekirke. Det er vigtigt, at den danske kultur bliver bevaret og styrket. Jeg synes også, det er vigtigt, at folk i Danmark ved, at Danmark ikke er et indvandrerland og aldrig vil blive det. Personligt kan jeg mærke, at jeg føler mig tryg med vores nuværende, ikke føler mig tryg, skal være på plads, føler mig med den nuværende regerende ved magten. Sundhedsplejen burde være på sit højeste niveau, og det ved jeg, at DF kunne sørge for. Tak skal du have. Jamen, goddag. Jamen, goddag, min dreng. Hej. Kom med her. Sæt dig. Tak. Hej. Hej. Hvad med dig, Ole? Har din far været med til at påvirke dit politiske valg? Altså, det er ikke så meget om det der politik der, men jeg synes, at indvandrere, de burde ikke være i Danmark meget. Men ja, altså, jeg har ikke sådan en stærk politisk holdning endnu, da jeg ikke ved så meget om det. Det er klart. Men jeg synes da, at det, jeg siger nogle gode ting en gang imellem, såsom rettigheder af dyr, det kan jeg godt lide. Jeg har selv det kan jeg godt lide. Men jeg har selv mange kører også. Jamen, det kommer om tiden, ikke også? Altså, jeg skal nok lære dig alt, hvad der er ved om deres tankevækkende principprogram. Ja, det skal nok alt sammen gå. DF forstyrrer Danmark om nogle få år. Vi venter bare på det. Og vi siger tak til Ole og Børge. Sæt dig ned. Hvad sker der med flæskesvær? Ej! Nej! Jeg kigger ham, så får jeg Jeg skal være sådan lidt. Klart!